Nej, nej. Bare kom, bare kom. Og båndet ruller. Bare kom, bare kom. Bring it on. Fail. Holy shit, der er ikke nogen bremser. Det er der nu, men de virker. Men de virker bare ikke så godt. Hold din kæft. Ja. Hold din kæft, når der er. Det er dig, der har ødelagt dem. Dit svin. Bum. Og så flyver han bare ud over jer. Ej. Jeg synes ikke, du fløj så meget. Hold din kæft. Undskyld. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Undskyld, mor. Flyver lige ind i den der. Nej, så flyver han lige ind i den der, men nej. Så flyver han lige ind i den der. Så flyver han lige ind i den der, men. Ja, det er godt. Hallo Malle. Ja. Må jeg skide på dig, fordi jeg skal virkelig skide. Nej. Jo, fordi det har jeg lyst til. Jeg fryser også rigtig meget. Hej folken. Hallo, hør her. Dig, der kigger med her, ikke? Fuck, du er grim, mand. Du sidder sikkert bare og faber til mig lige nu, mand. Fuck, du er ulækker, mand. Seriøst, prøv at få dig et liv, mand. Du ser mig køre rundt på et fucking BMX. Er det ikke en BMX? Jo, du ser nuttet ud på den, Olli. Hør her. Du har fucking ikke noget liv, mand. Din fucking grimme bøsse, mand. Ej, slap bag, den skal ikke være for homoet. Det er bare fordi I er lidt grimmere end mig. Ej, det er fint nok. Fuck, I trælår, mand.